af oldtiden, det er sådan et, det starter som et udviklingsprojekt. Jeg er selv uddannet musikantropolog, og det er jo noget med at kende verden og verdens mangfoldighed af instrumenter. Og på et tidspunkt, så bliver jeg lidt nysgerrig efter, jamen, hvad har vi haft af instrumenter her? Og så opdagede jeg, at der er ikke så meget arbejde i Danmark om gamle instrumenter. Jeg gik i dialog med nogle arkæologer og spurgte dem, om der var nogen af dem, der havde lyst til at lege med mig. Og det var der. Og det blev startskud til det her projekt. Det vi gør i Lyden af oldtiden er, at vi prøver ligesom at få ungerne til at lytte til, hvad er det for nogle lyde, de kan høre i dag. Og hvis vi prøver at spole tilbage i oldtiden til stenalderen for eksempel, hvad er det for nogle lyde, man så havde dengang? Og især, hvad er det for nogle lyde, man ikke havde dengang? At vi siger til dem, vi skal ikke spille traditionel musik med skalaer og akkorder. Vi skal hellere tænke på, hvad var det for et sted, de var. Der var fugle, der var frøer, der var måske nogle vildokser, der sagde på en eller anden måde. Kunne vi genskabe den lyd, for eksempel med et horn fra en vildokse? Kunne vi trutte i det på en eller anden måde, så det mindede folk om de her dyr, eller små benfløjter, der lyder som fugle, altså en imitation af naturen. Så siger man, nu skal I have en lille dialog. Forestil jer, I er to små fugle, der så det handler meget om at gå med imitation af naturen som en slags musikalsk struktur, frem for at sige, nu skal vi lave musik. Jeg synes, det er vildt fedt at prøve en helt anden måde at spille noget, og man føler sig meget sammen og sådan noget. Og også især, når man skal lave de der instrumenter, det synes jeg er virkelig sjovt. Jeg var lidt skeptisk ved at komme op, fordi jeg troede, det var noget kedeligt museumsfremvisning. Så jeg er så overrasket over, at vi skal spille på musik og lave koncert. Og det er vildt spændende og nyt for mig. Da vi kom derop, så stod der tre musikere, som der så også skulle forklare noget om sig selv. Ja, altså den ene er virkelig god til at synge mega mærkeligt med den stemme. Den anden tror jeg var fløjte, og den anden spillede på sten. Og trommer og sådan noget. Ja, sådan noget slagtøj. Ja, det var slagtøj, og så sang, og så sådan noget fløjte. Ja, fløjte.